vi har jo en dagligdag i vores familie, der er forholdsvis travl. Og jeg har jo giftet mig med en kone, der var tidligere balletdanser og koreograf. Og det vil sige, at vi har også rimelig vide rammer for arbejde. Altså, der er jo ingen af os, der er i hvert fald i vores voksne liv opdraget med et 8-4 arbejde. Der er altså mulighed for, at man ikke er hjemme om aftenen. Der er også mulighed for, at man står forholdsvis tidligt op. Så det er der vide rammer for, men omvendt, så kan vi jo sagtens finde tidspunkter, hvor man kan sige, nu er vi sammen, alle sammen, hvor der kommer en masse positivt ud af det. Og det har mine børn jo, alle fire, været opvokset med, og det tror jeg, det ser de jo som en naturlig ting. Altså, hvis far ikke er hjemme den aften, når jeg det er da ærgerligt, men så ved man, så er han hjemme på det tidspunkt, eller også så holder vi nogle ferier sammen, hvor vi kan gøre noget sammen. Så det er egentlig forholdsvis afstemt. Men det er vigtigt for os at sige, at hver weekend, der samles vi alle sammen børn, og nu er der også kommet børnebørn og alt muligt. Så spiser vi sammen, og så er vi sammen, og så bliver der drøftet alt fra folketingsvalg til karriere til, jeg ved ikke hvad, den sidste nye apps til din mobil. Og det er noget, du prioriterer højt? Ja, det er det. Det er det. Og vores ferier, vi kan jo ikke holde sommerferie som de fleste om sommeren i en længerevarende periode, men det foregår så, hvor alt er gråt og trist i februar, så tager vi langt væk, og så prøver jeg at slæve alle med, alle børn og mine forældre og alt muligt andet for, så kan vi have noget sammen. Så er der nogle fælles oplevelser sammen, og det giver jo utrolig meget. Og vi kan sagtens holde hinanden ud, det er jo vidunderligt, at kunne være sammen alle sammen. Og hvordan sådan med at få hele hjemmet, kan man sige, til at hænge sammen med indkøb og vask og alt sådan noget? Ja, altså nu har vi endda gjort det for at gøre det endnu vanskeligere. Nu er vi flyttet ud på landet, sådan at der er rigtig langt til, og der er heller ingen busser og offentlig transport. Så det kan da være et problem med mange børn og hunde. Og, altså vi bor på en landejendom med traktorer og alt muligt andet. Men hvis ikke du kan selv, så er vi jo så privilegerede, at vi har i alle årene haft en au pair, fordi ellers så kan vi ikke få vores liv til at hænge sammen. Så det er ordnet på den måde. Men altså, det er jo stadigvæk mig, der kører på traktor og ordner have og sidder fast, når vi har haft sådan en sommer, som vi har haft nu her, og falder i åen og hvad det ellers er, fordi det ser jeg så en glæde i. Det er så over til noget helt andet, hvor man kan sige, så kan du koble fra, og så kan du sørge for, at de her praktiske ting bliver lavet. Og det er en god måde at gøre det på.